i forhold til, hvad jeg har oplevet, så har vi det altså rigtig, rigtig, rigtig godt i Danmark. Det var et plejehjem, jeg var på, men jeg fik også lov til at opleve deres hjemmepleje. Men på den øverste etage, der var der 16 beboere, og der var et personale. Der var ingen loftlifte, som ingen. Vidste de ældre, hvad de skulle gøre. De gjorde sådan her, og så kunne du gå bag om sengen, og så kunne du ellers bare tage fat og hive op. Og hvis der skulle lægges nye laner på en sengeliggende, jamen så var det lidt sådan noget med drej, og så er man lige 2 personer. Og også hvis det er en, der er 100 kilo eller derover, 1, 2, 3, og så løft op. Og så må man ellers lige stå og rette lanet. Altså, jeg har altid haft en udadvendthed, men jeg er blevet mere selvsikker i det. Jeg er blevet mere selvsikker i mit faglige arbejde. Det var mega fedt. Altså, hvis I har muligheden, tag afsted.